system. Fuck jazz, mad blind. Det her er ikke en klagesang, det er en fucking virkelighed. Flyt med hjerne i korpslutning, eksempel på bombardement. Autistisk kaos for det øjeblik jeg blev født. Stak af for jeg var 10, for et hjem der var en celle. Specialskole blev mit helvede. Vi lød mig bare sejle, bøllesvin blev min familie. Den eneste mål jeg kendte, 7. klasse, spruttet blod. Lærte alt for sent at bremse. Mødtes de i skolen, deres blikke var et glas. Skred hjem, sagde de du en top, sagde et spild af plads. Så jeg gik til gaden, hvor flasken var min præst. Ingen ringede hjem, ingen så det voksne bedst. De smed mig i pleje, hos dæmoner klædt i tøj. Tog rådgivende i budget, deres empati var løgn. Vi sultede på et mål som dagen, frossen hjerte, iskold disciplin. Som 14-årig artist fandt jeg min medicin. Hash på mit kvæl og tag på lappen, en kemisk lobotomi. En pause fra en verden, der aldrig forstod mig i. Så jeg orkestrede flugten, med et indbrud midt om natten. Lod vennerne tvang min lortet, så jeg kunne slippe fri af katten. Kommunen kom og kørte mig til en endnu værre port. Vi ser en narkoman, en fucking parasit. Jeg ser en autist, der nægtede at give slip. Jeg sjukkede for sandt i stormen om fedt som min tænkte mund. Mit alkemiske forsvar betalt med sød og blod. Så kom I med jeres pension, jeres løsning på papir. Fucking plaster på et gabende sår, der stadig skriger. Flytter 75 kilometer, prøver at slå en streg. Stopper kriminaliteten, men systemet jager mig. 2 pansersvin med magtliderlighed i blikket. 4 års personlig jagt hver gang jeg blev spottet. Du ligner lort til en lomme, smid din fucking boks på gaden. På et værtshus, mit selv der fik et slots. De kendte de andre roller, men det var mig, de ville knække. De så en lettere for en autist, de kunne pisse på at trække. En autistisk hjerne, der kort slutter pludselig. Et epileptisk anfald, voldsomt og grufuldt. Vågner i en celle, blottet, kold og forvirret. Bedre og min medicin bliver bare ignoreret. Du ved godt selv hvorfor de nar, eller vil du have mere tid. Deres ord en trussel, ren så det smed evigt selv. De fandt mig på min opgang, hvor jeg sparkede på min dør. Et anfalds blackout, men for dem var jeg en gemen voldsudøver. Rensage i mit hjem, et fucking teaterstykke. De rodede for at blive ny, for at se mig bunke. De fandt aldrig en skid, for jeg var ikke den, de troede bare en autist. Hvis hjerner og verden var i knud. Selv mig 30 år, armene brænder under huden. Hver blot blink, og kroppen går i krig med fortiden. Det her er ikke kunst, det er fucking manifest. Skrevet i blod og tårer på en livslang test.